Klokken er 18. Og velkommen til Digi Bibi TV. Velkommen til Digi Bibi TV. Så blev det mandag den 8. Og velkommen til en temaudsendelse om sikkert internet. Jeg synes, at vejret det har været til en kop kakao med flødeskum, så derfor så lægger jeg ud med at drikke noget af den. Skål. Men det her er som sagt en temaudsendelse. I morgen er det International Sikker Internetdag, hvor at, man verden rundt arrangerer ting, der handler om at hjælpe børn og unge med at blive bedre til at begå sig på internettet. I ved nok alle sammen, at det er en rigtig dårlig idé bare at smide hvad som helst ud på internettet. Men jeg ved også af erfaring, at det kan være svært at finde ud af, hvad for nogle ting, der rent faktisk er dem, der er usikre, og hvad for nogle ting, der er dem, der er sikre. Er du for eksempel klar over, at når nogen deler noget på Facebook, for eksempel en quiz, hvor der står, hvem er dit kæledyr, og den så går ind og får lov til at kigge på alle dine venner, så deler du ikke kun de informationer, den kender om dig, den deler også de informationer, der er tilgængeligt om dine venner. Tænk på det næste gang, du laver en test. Hvor meget vil du egentlig give ud af dig selv, og hvor meget vil du egentlig give ud af dine venner? Men det skal jo ikke kun være kedeligt alt sammen, og derfor så er der jo også nogle måder, hvor vi kan sikre os på, at det ikke bliver så usikkert alt sammen. Det handler hele den her temaudsendelse om. Yeah! For at lægge skarpt ud, så har vi Anna, der fortæller om HTTP og HTTPS. Slug lige det. Det er det, der sker i browseren hver gang, at du går ud og tester en webadresse, for eksempel digipibi.dk. Og her forklarer Anna det så efter bedste evne, og jeg kan kun sige god fornøjelse. Hej, jeg vil fortælle noget om HTTP og HTTPS. Til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det, når man skriver en hjemmeside, eller man behøver ikke skrive det, men den kommer for det meste af sig selv, så foran adressen står der for det meste HTTPS. S'et, det står for sikkerhed. Så til alle de hjemmesider, hvor at der står HTTP eller slet ikke noget, det er ikke så smart at gå ind på dem, hvis I nu ikke ved, hvad det er, hvad det indeholder. For hvis det er, at du nu har fået sendt af din ven, af din gode ven, og du ikke ved, hvad der er i den fil, men at der ikke står noget HTTPS, så skal du nok lade være med at gå ind på den. For det kan være, at der har været nogle andre mennesker, der har været inde og hacke din vens mail, og så sendt den her fil til dig, og hvis du åbner den her fil, vil de stjæle alt din data. Det skal vi jo ikke have. Så hvis det er, at du vil være helt sikker, så kan du eventuelt lige spørge din ven, om det er ham eller hende, der har sendt den til dig, og hvad den indeholder. Så ja, det var en lille smule om HTTPS og HTTP. Jeg håber, I forstod det, og så håber jeg, I følger mit tip. Yes. Hej hej. Hvad er det så, der gør, at din data, det vil sige det, du skriver, det, du ser på, klik, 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 klik. Hvad er det, der gør, at den data, den pludselig bliver grebet alle mulige andre steder og faktisk kan blive opsamlet? Jo, det er der forskellige grunde til. Først og fremmest er der noget, der hedder cookies. Du har nok set sådan en lille irritant på op, hvor at der står, denne side bruger cookies, bla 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 bla. Du har højst sandsynligt, som langt de fleste, bare trykket på OK eller godkend eller hvad der nu står, uden helt at vide, hvad det går ud på. Cookies er små bitte stykker program, som sidder og indsamler det, du skriver og det, du gør. Og laver såkaldte logfiler. De laver simpelthen lange stile om præcis, hvad du foretager dig. Man kan også kalde dem en form for robotter. Ikke sådan robotter, ligesom for eksempel ham her. Mere kodede robotter, det vil sige digitale robotter uden krop, som sidder og prøver at indfange det, du har. Og mange af dem bruger det for at sørge for, at du for eksempel får en bedre brugeroplevelse.
Nogle de bruger den til at vide alt muligt om dig, og så sende det videre til andre. Har du nogensinde prøvet for eksempel at google et eller andet? Hvor finder jeg lyseblå støvler? Og hvis du så har Facebook, så går du ind på Facebook kort tid efter, og pling, hvad er der over i hjørnet? Der er en reklame for lyseblå støvler. Det er simpelthen fordi, der har været en lille robot, hugget din data, samlet den sammen, og sendt den videre til Facebook, der så har sagt, hey, tak for det, højst sandsynligt har betalt for det, og nu sørger for at vise dig en reklame, der passer lige til dig. Så det har sin forside, og det har sin bagside. Derfor er det altid rart at tænke på, når du er ude på internettet. Hvad er det egentlig, jeg skriver? Hvad er det egentlig, jeg lægger derud? Du skal altid sørge for at være lidt betænksom med den data, du giver adgang til. Så lad være med at vise hvem som helst, hvad som helst, men det kommer vi lige tilbage til. Nu tager vi næste video. Denne gang er det Siri. Der er jo det her med, at når du kommunikerer med andre mennesker nu om dagen, der bruger man en smiley. Kender du godt? Winky smiley, glad smiley, sur smiley, brække smiley, syg smiley, alle de der. Så her fortæller Siri om, hvordan du kan bruge emojis på den rigtige måde, og hvordan du bruger emojis på den mere uheldige måde. Tusind tak, fordi du gav os det video. Det er Siri og Bamse, og lige her, vi er på den anden video. Oh my god! Ja, der er hyper i dag. I dag skal vi så snakke om sikkert internet, mine hyppige venner, drenge, bjørne, brødre og søster og alle jer andre. Sikkert internet, det er noget, vi alle må have i det moderne samfund. I dag så skal jeg snakke om emojis inden for det der tema, sikkert internet. Og nej, jeg snakker ikke om, hvordan man installerer dem, eller hvad det betyder. Jeg snakker om, hvordan man kan gøre sin tekst meget gladere og mere forståelig med emojis. Og hvad for nogle emojis, man ikke skal bruge, når man skal bruge til andre. Let's go! Woo! Op for satan! Okay, lad os lige få et eksempel på en. Her er Kenneth. Kenneth er en valg og bor i havet. Han vil rigtig gerne skrive til Olga og sige, at de kunne gå på McDonald's. Han skal også bruge nogle emojis til det. Men han ved ikke, hvordan man bruger en ordentlig samtale med emojis. Så lad os se, hvordan det går galt, og så se, om vi kan finde fejlen. Hej Olga. Hej Kinnert. Vil du tage på McDonald's med mig? Nej. Okay, det der lige skete i den video var, at Kinnert brugte nogle meget truende emojis til at vise, hvordan han følte. Og prøv at se, Kenneth er helt ked af det, fordi Olga sagde navn. Og Olga er helt vildt ked af det, fordi Kenneth følte, som om han troede hende. Og det er simpelthen bare rigtig sjovt for dem begge to. Det man kunne bruge i stedet for at gøre sådan nogle nederen emojis, så kunne man have lavet en dejlig smiley, måske en lidt sassy smiley, en lidt skør en, hvis man ikke er alt for crazy. Eller man kunne simpelthen bare have lavet taco. Så ville det alt sammen have fungeret. Og så ville ingen af jer have været ked af det nu. Det sker rigtig tit, at der er folk, der tror, at de har internt jokes med deres venner. Og sender sådan nogle upassende emojis ud til folk. Og det er bare ikke særlig rart. Det føles ikke særlig godt, når man får sådan nogle emojis. Og man tænker, alle man får set det, fordi de ikke kan lide mig. Sådan nogle her emojis kunne man for eksempel bruge i stedet for nogle slemme, dårlige emojis, man ikke skal bruge. Fordi der er så mange af dem, jeg tror, der er over 100. Sådan nogle her emojis kunne man for eksempel bruge i stedet for nogle slemme, dårlige emojis, man ikke skal bruge. Fordi der er så mange af dem, jeg tror, der er over 100. Jeg gider ikke tælle, fordi jeg er doven. Du kan også lave sådan nogle her emojis, hvis du nu er din kæreste, din bedste veninde eller din mor og far. Men lad være med at bruge sådan nogle nede emojis. Hvis man er lidt skør, kunne man også bruge nogle af de her emojis, som ingen ved, hvad er. Men lad være med at bruge de der troende emojis, fordi det er ikke særlig rart. Kenneth blev ked af det, Olga blev ked af det, begge parter blev ked af det, fordi det var alt sammen misforstået. Lad os gå tilbage til det. Okay, det kan vi blive her. Det var så den video, det her råd kan jeg også på Facebook, Instagram, Google+, YouTube, Pinterest.
alle mulige ting, beskeder, hvad I nu holder os til, fordi det er lidt når virkelig stemningen lidt, og bare lade være at bruge de dårlige emojis, udforske emojis, være glad for emojis, emojis er noget af det bedste, emojis kan også se anderledes ud på Android, altså for det valg jeg ikke at snakke om i dag. Vi ses, håber I nåede videoen, håber vi ser det i fremover, elsker jer, søs. Lige før snakkede jeg om det der med, at din data den kan blive opfanget. Jeg ved godt, ordet data det er sådan en stor mystisk dims, men det er faktisk ikke værre, end at det består af en hel masse etter og nuller. Det gør alt data sådan set. Alt hvad en computer kan udregne, består kun af etter og nuller. Så ved du det. Det er sådan, at nogle gange så er der nogle mennesker, der kan bruge de her informationer til at få ting ud af dig personligt. Ikke kun finde en Facebook-reklame, som for eksempel lige passer til de lyseblå støvler, du lige havde søgt på. Men nogen, der prøver personligt at få ting fra dig. Det kaldes catfishing. Nogle mennesker, der udgiver sig for at være interesseret i dig på den ene eller anden måde, men egentlig bare ude efter din data eller dine penge. Her fortæller Anne-Sophie lidt om sådan en type catfishing. Hej, mit navn er Anne-Sophie. Og som I nok allerede ved, handler den her DigiPippi-udstillelse om sikker internet. Jeg vil gerne fortælle noget, der hedder catfishing. Catfishing handler om, at du aldrig skal give dine personlige oplysninger til nogen, du ikke kender, og du aldrig skal være skeptisk over for nye mennesker, du møder på internet. For eksempel hvis der er en, som anmoder om at være venner på Facebook, så skal du ikke godkende deres anmodning, hvis du ikke kender vedkommende. Og hvis du ikke er helt sikker på, om du kender vedkommende, kan du altid kigge på deres profil. Og hvis du ikke kender vedkommende, skal du være med at godkende deres anmodning. Og hvis du gør, skal du aldrig nogensinde give dem dine personlige oplysninger. Og hvis du bliver ved med og plage op, skal du stadigvæk sige nej, også selvom de ved og ved. Og hvis de bliver ved, og de ikke stopper, og du bliver ved med at sige nej, så kan du bare slippe dem som venner. Det er vigtigt, at du husker aldrig at give dine personlige oplysninger til nogen, og være helt sikker på, hvem det er, du er venner med. Fordi at hvis nu du giver dine personlige oplysninger til forkerte mennesker, kan de bruge dem til noget ondt, og det vil du selvfølgelig ikke have. Så altid husk aldrig at give dine personlige oplysninger til nogen, du ikke kender, og altid være skeptisk over for nye mennesker, du møder på internettet. Det er det, du skal huske. Det var alt, jeg havde at sige. Hej hej! Nu skal du ikke rende rundt og være bange for alle mennesker i den her verden, bare fordi du ikke kender dem. Det handler bare om at være lidt forsigtig med, hvad du går ud og deler med fremmede. Det er okay, at du sidder og fortæller nogle af dine rigtig gode venner en masse ting online, men tænk lige over, at selv det, du bruger mest, for eksempel Messenger, det deler dataen med andre maskiner inden for Facebook. Så de kan faktisk læse alt, hvad der står. Messenger er ikke privat. Det er værd at vide, men på den anden side, der er mail heller ikke helt privat. Og generelt, den eneste måde, du kan være 100% sikker på, at du ikke får nogen som helst data eller nogen som helst oplysninger lagt ud, som du ikke kan bruge til noget og ikke vil have nogen skal se, det er ved at slukke nu. Og hvis du ser med, så formoder jeg, at du ikke er slukket. Et af de steder, hvor at specielt mange unge piger render hen og hygger sig, det er det, der hedder Movistar Planet. Et fantastisk online sted, hvor du kan spille spil og lege og hygge og lave videoer med børn og unge alle mulige steder fra. Her der vil Nadja fortælle lidt om, hvordan man bruger det og hvordan man bruger det sikkert. Jeg kan rigtig godt lide Movistar Planet, fordi det er faktisk et af de steder, der passer rigtig godt på jer unge. Der er knapper, hvor man kan trykke på, hvis nu der er nogen, der får irriterende. Og der er moderatorer, det vil sige folk, der forsøger at styre og hjælpe. God fornøjelse. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om sikkerheden inde på Movistar Planet, og hvad der er dumt, og hvad der er godt at gøre. Så lad os bare komme i gang. Godt nok. Det er en rigtig dum idé at skrive til sine venner. For eksempel, nu har jeg min ene veninde her. For eksempel skrive, hej, mit kodeord er, og så hvad det nu engang er. Fordi altså, så kan man risikere, at ens venner faktisk tager det personligt og begynder at gå ind på ens profil og bliver venner med alt muligt fremmede og sådan noget. Så er det en rigtig god idé at lade være med at blive venner med fremmede. Jeg var på et tidspunkt venner med alle mulige fremmede, og det resulterede i, at jeg lige pludselig blev hacket rigtig mange gange, og jeg fik på et tidspunkt
en besked om, at det var en dum idé at skrive dumme ting og sådan noget, og jeg anede ikke, hvad det betød. Så jeg er kun venner med dem, jeg kender. Så er det en rigtig god idé at lade være med at gå ind på chats, og for eksempel skrive til hende her alle mulige dumme ting. Begynde at skrive sådan, jeg er sej, alt muligt. Fordi at det kan gøre, at folk, hvis man siger sådan, du er dum, du er en skiderik og alt muligt, så begynder folk at sige det til dem, som ligesom laver det inde på Movistar Planet, at at jeg er ond og sådan noget, og så begynder jeg at få dårlige kommentarer og sådan noget, hvilket er rigtig dårligt. Jeg har tre ting, som er vigtigt ikke at gøre. Have fremmede venner, vise de kodeord til fremmede eller venner, og lad være med at skrive dumme ting til folk. Men det var faktisk bare alt, hvad jeg ville fortælle om Movistar Planet, om sikkerhed. Hej! Jeg skal bare sige det her igen, og jeg kommer til at sige det 30 gange. Læg aldrig noget op på internettet, du ikke vil vise til alle andre i verden, og som du ikke vil have bliver liggende der for altid. Ja, altid. De der små robotter, de kan sprede et billede, du har lavet på 5 sekunder. Det tager vitterlig ikke særlig lang tid. Jeg ved ikke, om jeg har set nogle af de der kampagner, hvor at nogen de har lavet et billede, hvor der står, hjælp os med at sprede det her, så vi kan se, hvor langt det kommer. Og der er tusinder af mennesker, der når at se det i hele verden i løbet af meget kort tid. Og det er så mennesker, der er stille og søde og rare. De her robotter, de har ikke nogen følelser, de er fuldstændig ligeglade. De kigger bare på algoritmer, det vil sige etter og nuller. Husk det, husk det, husk det. Det kan være, det er fedt, når du er 15, men når du er 85 og dit barnebarn googler dig, er det måske ikke det fedeste på jordkloden. Og det kan faktisk også godt være, at det er lidt ufedt, hvis du en dag skal søge et job, og man kan se, hvad du har lavet hele dit liv. Og det kommer man til. Det har Mille her en snak med hendes gode veninde om. Den her gang, der handler det om, hvordan man gør det på Instagram. Og ja, se om du er enig med dem. Hej, de kvipeseer. I dag har jeg Nora med. Hej, ja, som er en af mine veninder, og hende vil jeg interviewe i dag om, hvad man skal lægge ud på Facebook, og hvad man ikke skal lægge ud på Facebook, før vores mening, og vi vil diskutere lidt frem og tilbage. Hvad synes du, man overhovedet ikke skal lægge ud på Facebook? Nogle billeder, altså der viser kroppen meget. Og hvorfor synes du ikke, man skal lægge det ud? Er det ikke naturligt? Nej, ikke på de sociale medier. Det er sådan der, man skal begrænse, hvad man skal ligge ud. Er der mere, man ikke skal ligge ud? Ja, altså de der sådan klamme, ulækre, sådan der, altså en håndskår, sådan noget splatter, et eller andet. Ja, sådan døde mennesker. Og ja. Er der andet, du synes, der er irriterende på Facebook, hvis folk ligger noget? Ja, jeg kiggede lige de der fire collager, hvor der sådan der, men der står, der er sådan fire forskellige billeder. I kan lige prøve at få et billede ind her. Ja. Og så, altså, man bliver sådan presset til at gøre det på en måde. Og det er irriterende, at man ikke selv kan vælge. Ja. Selvom man bare kan lade være med det sådan like-hunters, der bare gerne vil have likes. Ja. Hvad synes du så, men der er hyggeligt at lægge ud på Facebook, eller sådan fedt at se sådan på Facebook? Billeder og minder, og det man lige har lavet, og sådan noget. Nærmest nogle sjove videoer, men du ikke kender dem, der har sendt dem ud. Men hvor det bare sådan kommer op. Det er også sjovt. Så du kan godt lige se dem, hvor, selvom du ikke kender dem, der har lagt dem ud. Ja. Yeah. Tak fordi I gider os med i denne video. Det var hyggeligt at have dig med. Ja, det var hyggeligt at være med. Og så synes jeg bare, at I skal se videre på Evas program. Før vi slutter den her udsendelse af, så er der lige et par meget essentielle, vigtige ting, jeg lige skal slutte af med at sige. Don't be scared. Du skal ikke være bange. Internettet er ikke farligt. Der er masser af måder at sikre dig, hvor du sørger for, at folk ikke bare render rundt og stjæler, hvad du laver. Og de der små crawlerbots, der render rundt og fordeler data, jamen,
Prøv at høre her. Hvis du er fornuftig og tænker dig om, så er der altså ikke nogen fare. Det er overhovedet ikke farligt at gå på internettet, hvis du tænker dig om. Hvis du er dum derimod, så er du også lidt selv udenom den. Beklager. Det er derfor, at jeg og pigerne blandt andet fortæller dig om det her. Og det er derfor, at der findes sikker internet der. Tænk dig om. Alt, hvad der kommer på internettet, eksisterer altid. Skal jeg gentage det? Alt, hvad der kommer på internettet, eksisterer altid. Nu er det vist sagt nok. Og for at sikre dig, jamen der er nogle gode ting, du kan gøre. Hvis du har en Android-tablet eller en Android-telefon, så skal du for eksempel have noget antivirus på. Det er ret godt, fordi du kan få nogle mystiske små dimser og dutter med for eksempel dine apps eller i en eller anden underlig mail, som du ikke kender. Og de sikrer dig mod for eksempel sådan nogle små viruser, der kan rende rundt og lave ballade. Og bare for at tilfredsstille de dansklærer, der eventuelt sidder derude, vira i flertal. Beklager fejlen. Derudover, hvis du har en PC med Windows, så sørg for både at have antivirus og firewall. Det sørger for, at der ikke er nogen, der bryder ind på din computer, medmindre de er fuldstændig sindssyge, men du er ikke Danske Bank eller et eller andet meget vigtigt, så det gør de ikke. Og lad være med at bruge de gratis. Og derudover, jamen, så sørg for at lave nogle fantastiske passwords, du selv kan huske. Og hvis du som mig er en si til at huske ting, så få dig en app til at huske det for dig. Jeg bruger for eksempel en, der hedder Dashlane, hvor at den synkroniserer alle mine dimser og dutter, så jeg har altid min nyeste password lige ved hånden. Og der er kun én i den her verden, der kan få fat på den. Og skulle jeg nu blive syg og dårlig, så har jeg sørget for, at der er to mennesker i den her verden, der altid kan få adgang til mine koder. Det er sådan en sikkerhedsforanstaltning, og den kan jeg faktisk ret godt lide. Det var alt om sikker internet for nu. Vi ses næste gang. Hov, der er lige en servicemeddelelse. DigiPipis Minecraft-server har fået en ny claim-funktion. Det betyder ganske enkelt, at for at kunne bygge derinde, der skal du ind og claime et stykke land. Vi havde lidt for mange såkaldte griefers, det vil sige idioter, der synes, de skulle lave mærkelige ting. Og det gider jeg egentlig ikke. Så ind og find en guldskål. Og højre klik to steder. Derudover så kom ind og vær med. Vi bygger smukkere og smukkere og federe og federe, og der er både piger og drenge med. Tak for den her gang. Vi ses den 29. februar. Skuddag! Fantastisk! Hvor at du blandt andet kan se noget om GarageBand til iPad og Just Dance 2016 del 2. Ha' det godt.